Er der flødeskum? Så er vi tilbage med endnu en video. Den bliver optaget her 2015. Jeg kan ikke huske datoen. Nå, men jeg skal først redigere den og sådan noget. Altså, jeg mener nok, det er den 3. december i dag. Men der er bare ingen sne udenfor noget. Så vi kan desværre ikke tage ud og kælke og sådan noget. Ikke fordi jeg gør det i min fritid. Men det kan vi så ikke, altså lige nu. Fordi at, jul er jo lige... vinter. Vinter er jo lige begyndt, så jeg kan godt forstå, at der ikke er kommet sne nu. Men det skal der vel nok snart gøre. Altså bliver jeg rimelig træt af den vinter. Jeg har gået og ventet på det i meget lang tid. Så har jeg også lært noget magisk. Prøv at se på mit hår her. Nu ligner jeg Neymar. Nå. Og 3, 2, 1, nu. Nå, dreng, det synes jeg så lige var sejt, det der var. Jeg ved. Sikkert ikke. Nå, men jeg sidder så hjemme her klokken... Det ved jeg ikke helt. Klokken 4-5 om aftenen næsten. Så det... tak fordi I har set med. I må meget gerne subscribe og like. Helst ikke dislike, fordi så bliver jeg pænt ikke glad, hvis man kan sige sådan. Nå, men det var hyggeligt at lave videoen her. Og jeg er meget glad for, at jeg har fået lavet en ny kanal. I kan også godt tjekke en anden kanal ud, som jeg har, der hedder Scott i Skotland. Det hele er stort, det staves. Som I kan se, som jeg viser lige om lidt. Okay? Men jeg tror altså ikke, I får så meget ud af at se den kanal, fordi det er ikke lige det bedste, jeg har lavet. Den her bliver sikkert meget bedre. Og så vil jeg også meget gerne takke jer, for jeg har lavet en kanal. Nå, jamen så bare lige se nu. Altså 3, 2, 1, nu. Jeg ved ikke, om I lige kunne se, hvad der stod der, men ellers så står der også nede i beskrivelsen. Og så vil jeg meget gerne bare lige sige tak, fordi I så med. Jeg er rigtig glad for, hvis I har set hele videoen. Og så vil jeg snart gerne abonnere til nogle andre kanaler, jeg også kan følge, fordi det... Nå, jamen husk at like og subscribe. Og til vi ses igen. Haha.